For at oprette en ny Access database skal du klikke på start. Peg på programmer og vælg menupunktet Microsoft Access. I dialogboksen Microsoft Access vælges alternativet tom database og klik på OK. I dialogboksen ny database vælges hvilken mappe du ønsker databasen placeret i og hvilket navn du vil give databasen. Klik på opret.